Har I noget tilben? Og her ser vi så Henry Herup gå med sin cykel ind i sin have, hvor han nu vil lave sin ørn færdig og gøre det til en skraldemodel. Henry Herup har lidt problemer med sit støtteben. Her ser vi, at Henry Herup gør sig klar med sit skrald. Nu går Henry over til ørnen igen, og med fantastisk fart placerer han skraldet på ørnen, sådan at det bliver vældig flot. Han er lidt i tvivl nu, men han finder hurtigt en anden løsning ind under vingen. Henry er snart færdig. Han skynder sig. Op ad lommen trækker han esset, en hat. Nu må vi se hatten på. Der kom hatten. Og skål. Henry Herup elsker at sidde ude i naturen, bare for at sidde derude og slappe af. Og det er også i naturen, han finder sin inspiration til alt det, han laver af skrald. Her ser vi Henry Herup, som er i gang med at lave et af sine verdensberømte malerier. Han bruger altid sommeren på at lave malerier og sten, nej ikke sten, det gør han om vinteren. Han bruger sommeren på sine skraldeskulpturer og malerier og stenskulpturer om vinteren. Og så går han også altid rundt og finder skrald, som han kan bruge. Og Henry Herup, han er her godt i gang med sit maleri. Og det bliver spændende at se, om han bliver færdig i dag. Sidste gang blev han ikke færdig, så nu må vi se, hvad udfaldet bliver. Åh, han vinder den, og det blev en grøn en med noget blå og gul på. Fantastisk.